Sorg og glæde, de vandrer til Hobe. Lykke, ulykke, de gange på rad. Året er 1637. Danmark er et rige, der er gennemsyret af tro, frygt og kristen moral. I Ribe, der bor Maren Splids og Laurits Splid, en velhavende skrædder, hans hustru. De køber sammen en kro, som Maren får ansvaret for at drive. Værsågod, de herrer. Det var på tide, Maren. Var din mund, Peter? Nyd jeres øl. Skål. Kort sagt gik det rigtig godt for familien Splids, både i ære og i rigdom, men det skulle alt sammen ændre sig, da konkurrenten Didrik Skrædder bliver syg. Didrik er lige ved at dø, og han hoster simpelthen galle og materie op, og altså det er helt galt. Det er som om det bevæger sig, det han hoster op. Og man kunne have tilkaldt byens medicus, lægen, men det gør man ikke. Man sender bud efter lensmanden, og han sender bud efter præster, og de er ikke i tvivl. Det der, det er beneficium. Det er sygdom forårsaget af trolddom. Didrik han bliver spurgt, om han ved, hvem der kunne have fundet på at forbande ham. Og efter at have tænkt sig lidt om, så kan han godt pege på en. Maren Splids. Gå hjem med dem. Gå hjem. Jeg skal bare have en øl. De kan ikke komme her og drikke på klods. De kan komme tilbage, når de kan betale for deres øl. Kælling. Gå hjem og sov den ud. I 1600-tallet, der så man djævelens tilstedeværelse i ulykker og i sygdom, og man troede, at en heks skulle indgå en pagt med Satan, og på den måde være med til at forårsage de her ting. Må fanden tage den. Splids ægteparret, de er rasende på Didrik over, at han spreder de her rygter om Maren. Prøv at se hende. Hun er en heks. Hun er i ledtog med djævlen. Må hun brænde på bålet? Du brænde op i helvede, hvor du hører. Djævlen er inde i hende. Man kan se det i hendes øjne. De hiver ham hen på tinget og siger, enten så rejser du en rigtig retssag mod Maren for trolddom, eller også så stopper du med at sprede de her rygter nu. Og Didrik, han rejser den her sag, men han dukker aldrig op. Efter mangel på vidner i sagen, idømmer retten i Ribe, at de, Maren Splids, er frifundet for alle anklager om udøvelse af trolddom. Og så bliver sagen ligesom lukket ned, så regner man med, at nu er man færdig med at håndtere hele det her spørgsmål om, er Maren Splids en heks? Didrik løber med dragen. Didrik, han står rigtig dårligt efter det her, for han er ikke mødt op, og nu synes folk, at han er en løgner, og han er æreløs. Heldigt for ham, så hører han, at den danske konge, han er i Jylland, så han rejser fra Ribe over til Kolding, hvor han får lov at møde kongen og kan klage sin nød. Jeg er bare kommet for at overdrage dette tempel. Giv mig det. Kongens indblanding vender op og ned på hele situationen. Det er hekseri! Nu begynder folk at tænke efter, og var der egentlig ikke også mystiske ting, der var sket tidligere, hvor Maren havde været indblandet? Rygterne de begynder at gå, og nu begynder der at være flere historier om, hvad hun har lavet af trolddom. Året er 1640, og nu begynder sagen mod Maren at gå rigtig stærkt. Det ender med, at hun bliver pågrebet, og hun bliver fragtet til København. Luk op i kongens navn. De herrer, hvad vil de mig denne morgen? I kongens navn. De er anholdt for trolddom. Nej, stop! Der er sket en fejl! Nej, stop! Jeg er blevet frikendt! Indespærret på Københavns Slot forsøger man at få Maren til at indrømme alle de her ting. Maren hun nægter. Man overvåger hende, man holder hende vågen, man udspørger hende konstant.
Og til sidst, da det ikke virker til, at man kan knække hende, så er der noget, der tyder på, at man også udsætter hende for ulovlig tortur. Maren. Vi ved, de har danset med djævlen, Maren. Fortæl os det nu bare. Er det ikke rigtigt, Maren? De har danset med djævlen. Fortæl os det nu bare, Maren. Maren, hun ender i hvert fald med at indrømme. Hun siger, ja, jeg er en heks. Ja, jeg har været til heksesabbat. Ja, jeg har været inde og forbandet Didrik Skrædder om natten med andre hekse. Ja, jeg kender djævlen og har forsvoret min sjæl til ham. Så hun ender med at indrømme alle de her heksegerninger, punkt for punkt. Efter sin tilståelse skal Maren have sin straf. Hun kan håbe, at manden, der skal dømme hende, vil tilgive hende. Maren Splid er anklaget for trolddom. Og selvom hun blev frikendt, skal hun stå til ansvar. Til hekseri er ikke blot en forbrydelse mod mennesker. Det er en krænkelse mod Gud selv. Ingen tvivl skal sås. Ingen skal frikende, hvor Gud fordømmer. Men kong Christian den 4. han dødsdømmer hende for trolddom. Som heks skal hun brændes på bålet. Hun skal dø ved ild. Så skal vi rense dette land for mørke. Må Herren skåne deres sjæl. Maren hun bliver bragt tilbage til Ribe, og 10. november 1641, der bliver hun bundet fast til en stige ude ved Galjebakkerne, hvor der er bygget et bål. Når bålet det brænder allermest, så bliver Maren væltet ind i bålet til skue for de fremmødte, der er kommet for at se hende blive brændt som heks. Maren Splids blev brændt som heks. Ikke fordi hun var det, men fordi hun levede i en tid, hvor alle, fra fattige bønder til kongen selv, frygtede trolddom. Sin foranderlige lykke. Alle kan finde sin sorg i barm. Til der et bryst under dyrebart smykke, opfyldt af sorg og hemmelig ham. Alle har sit, stort eller lidt. Himlen alene, for sorgen er kvidt. Vælde og visdom og timelig ære, styrke og ungdom i blomstrende år. Højt over andre kan hovedet bære, falder dog af og i tiden forgår. Alle ting